Halløj, så det er Kiksmanden her, og velkommen tilbage til episode 4 af The Dropper Adventure Map. The Dropper 1. Ja, og jeg kan ikke lige huske, hvad level vi nåede til, men det får vi at se nu. Når vi kommer derhen. Det var den anden vej. Løbe, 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 løbe. TP. Der. Nå, okay. Sådan. Level 14. Colors. Det er den her, der er på The Dropper 1 logo. Lad os prøve. 3, 2, 1, go! Yes. Yes. Yes, var det godt, var det godt. Den havde jeg godt luret, den der. Ha. Hvad er den her? Speed igen. Ja. Oh my god, jeg er stadig kreativ. What the f. Vi siger, vi klarer den, ikke? Jeg tror faktisk, jeg ville have været død, hvis det var. Nå, vi klarer den. Wow. By the way, hvis I gerne vil se mere adventure maps, eller sådan noget lignende, måske også The Dropper 2, så må I meget gerne kommentere, og så sige, hvis I kender nogle, sådan, hvad skal man sige, gode adventure maps. Okay, det er den her, hvor vi skal følge vejen. Okay, det er virkelig ringe til. Kan jeg se allerede nu. Okay, det starter her. Ej, jeg skal ind, Jeg husker, jeg skal helt ind her. De her. Kan I ikke bare gøre sådan her? Ej, okay, det hjælper ikke. Jeg blev ved med at ryge ud lige der. Det er hernede. Nej, jeg døde i netter. Nej, nu røg jeg ud af den igen, mand. Prøv igen, prøv igen, prøv igen. Jesus Christ. GG, jeg gjorde det. Og ja, lys i hovedet. Okay. Det her, det skal forestille sådan et hjerte. Hej. Okay. Dø. Sådan.
Ej, den er sej, den her. Jeg elsker den her. Den er mega godt lavet. Nå, anyway. Look closer. Det tør jeg næsten ikke. Og hvad så nu? Go back. Tak. Okay. Sæt spawn og sæt det. Vi har også en diamant. Det er diamanter. Det er helt vildt. Ring. Blood. Okay. Det lyder godt. Oh nej, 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 nej. Det gik rent faktisk rimelig godt. Chest, hvor er du henne? Chest. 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 Okay, jeg gider ikke finde. Jeg er ikke engang sikker, at der er. Den er her. Den er her. Yes. Se hvad jeg har. Jeg er en diamant. Det er du bare ikke. Så. Bare. Game over. Hvad med dig selv, mand? Okay. Fedt. Vi vandt. Sæt. Ja, okay. Så må jeg prøve igen, hvis det er. Det er meget fedt. Men den der har vi da ikke prøvet. Okay. Hvad står du her? Sæt spawn, okay. Hvad er det her? Nej, hvor er det ondt. Nå, hvis vi bare ikke ramme. Okay. Er der mere mund? Okay. Last level. Da. This level is my entry to. Okay. Du. Speed, det har vi. Men jeg kan godt drikke en. Sæt spawn. Sæt det. Okay. Ja, men inden vi hopper videre, så vil jeg stoppe, og så gør vi det her i episode 5. Okay? Så vi ses. Hej hej. Ups. Husk at like og subscribe.